for nogle år siden købte jeg en banjo. Jeg synes, at banjo det er også godt sådan gademusikinstrument. Det var inden jeg tog ud med mit enmandsorkester setup, så tog jeg tit ud på gaden med enten harmonika eller banjo. Fordi det var sådan nogle instrumenter, som man kan komme ud akustisk med og bare synge og spille. Og jeg opdagede, at banjo var et meget dejligt instrument for mig. Jeg har aldrig været særlig gode venner med guitar, men banjo var fremragende. Jeg ved ikke, hvad det er. Der er noget, den stemmer på en anden måde, og tankegangen med banjo og den måde, den stemmer på, den harmonerede meget, meget bedre med mit sind som tangentspiller end traditionel guitarstemning. Så en af mine næste tanker, det var, at jeg kunne godt tænke mig at have, at min guitar stemmer som en banjo. Så vil det give meget mere mening i min verden, at den gør. Så havde jeg en eller anden kopigitar liggende, og så fandt jeg hurtigt ud af, at hvis man begynder at stemme en guitar som en banjo, så knækker man streng. Men samtidig fandt jeg ud af, at man skal simpelthen flytte nogle af strengene, og måske skal man smide en af strengene ud. Så jeg havde en 6-strenget guitar med 5 strenge på, fordi jeg skulle kun bruge 5 strenge. Og den stemte så nogenlunde som en cello, det vil sige en oktav ned fra en banjo. Og så levede jeg lidt med den i nogle år, og lavede mine indspilninger, og så synes jeg faktisk, at den havde en rigtig god klang. Jeg synes, det klang bedre med den der stemning. Det er bare en elgitar. Men så kom tanken, at men det er sådan en 6-strenget guitar med 5 strenge på, og det er sådan, jeg ser lidt tjusket ud. Det mangler en streng, ikke? Og så er gribebrættet selvfølgelig større, end det behøver at være. Tænk nu, hvis man kunne bygge sin egen guitar. Tænk nu, hvis man bare kunne bygge en guitar til den der stemning, og helt designet til det der, til 5 strenge. Og så byggede jeg min første guitar i 13. Den har jeg ikke længere. Den er nede i kælderen. Den er skilt i mange stykker, men den var en båndløs guitar. Fordi jeg ikke fundet ud af, hvordan man sætter bånd på et guitarbræt endnu, så lavede jeg den her båndløse guitar. Og den er blevet erstattet af en guitar, som jeg byggede sidste år, som jeg kan vise her. Det er båndløs guitar Mark II, som erstattede den første guitar, som jeg byggede. Den har 5 strenge, og den stemmer som en cello. Og så har den lige en ekstra streng. Så det er sådan et guitar-sæt, hvor man har smidt en af strengene ud, og så har man kun 5. Og det er sjovt, fordi jeg var sådan altid interesseret i sådan nogle innovationer inden for musik. Og jeg vidste, at det fandtes en båndløs guitar. Det er nogen, der har bygget båndløs guitar. De stemmer almindeligt som en traditionel guitar. Og så siger alle, at man kan ikke spille akkorder på den, fordi de der guitar-greb, det virker ikke med båndløshed. Så en båndløs guitar, det er et instrument, som man spiller solo og sådan noget på. Ikke? Men hvis man stemmer som en cello, så kan man spille nogle flotte og fine akkorder. Så ligesom der synes jeg, det var noget, der manglede i min viden. Jeg ved ikke, hvordan jeg satte bånd på, men jeg er glad for den der stemning, og så laver jeg en 5-strenget guitar, og den er båndløs. Og så opdager jeg faktisk, at den har løst et problem inden for båndløs guitar. Hvordan spiller man akkorder på sådan en? Man stemmer den på den her måde. Det er en traditionel stemning. Den er en stemning, som man kender fra strygene i symfoniorkestret, eller fra mandolin eller fra banjo, og hvad man kalder kvindstemning. Og den var lige løsningen her. Den her er sindssygt svær at spille på. Den er meget, meget svær at spille med andre instrumenter, fordi den er svært at intonere. Men den har en klang, som er helt sin egen. Og jeg har brugt den på en del indspilninger nu efterhånden. Så det er ikke den her. Det var ikke min første guitar. Det er en af de sidste, jeg har bygget. Men den er besiddet på den allerførste. Så det var det. Bundløs guitar. Her har jeg en, som er den stemmer som en direkte som banjo. Det mangler faktisk en streng, men så den er ligesom det der ligesom svar til en elektrisk banjo.
Og jeg bruger den her på indspilninger, hvor jeg skal bruge sådan lidt afrikansk lyd. Sådan lidt sådan Paul Simon Graceland-agtig. Fordi den er sådan meget... Det er vist nok, hvad man kalder en tenorgitar, faktisk. Så den stemmer som en banjo. Den mangler lige den sidste streng her, men... Så jeg går og bygger sådan nogle ting her. Og det er simpelthen fordi... Fordi jeg kan lide gitaren, men jeg kan ikke lide den på en måde. Jeg kan lide lyden af gitaren, jeg kan lide, hvad den kan og sådan ting, men jeg kan bare ikke lide at spille på den. Så har jeg ændret på gitaren for at få den til at passe ind i min verden, og det var derfor, jeg byggede tingene. Og det er før til en del interessante instrumenter. Og en af mine yndlingsinstrumenter, som jeg tager ud og spiller med. Det her var en egentlig innovation. Den her guitar kalder jeg slapstick. Og det er en, som jeg tager ud, når jeg spiller festmusik, og jeg har min vogn som enmandsorkester, så har jeg den her guitar, som jeg kan sætte op ligesom i sammen sådan over mine keyboards, og man kan spille på den her med en hånd. Den er en touchgitar. The slapstick. Og den har jeg... Jeg har bygget flere versioner af den her. Blandt andet en bassversion, som jeg bruger i studiet til at indspille med. Og den her, når det er sat... den er sat til en forstærker, så lyder det som lidt som en jazzgitar. Synes jeg. Også... meget svært at spille på. Det er ikke så svært at spille på selve gitaren, men når man spiller andre ting samtidig, når fødderne er i gang med nogle trommer, og når venstre hånd er i gang med tangenter og spille basgang på tangenter, så er det lidt af en... jeg har trænet et stykke tid nu at kunne dele hjernen op tilstrækkeligt til, at jeg kan spille den her med højre hånd. Så den stemmer på endnu en måde, fordi prikkerne her, de svarer til de sorte tangenter. Så den har, hvad man kalder, en heltonestemning. Og ideen for den her kom flere steder fra. Det var faktisk en jazzgitarspiller, amerikaner, der hedder Stanley Jordan. Han spiller på en ganske almindelig guitar, men han spiller på den her måde. Han bruger ikke plakter eller noget. Han bruger bare begge hænder til at trykke på det, der hedder en hammer-on. Og det er en del af ideen kom derfra. Og så var der også nogle ting, jeg så ude på nettet, hvor folk har lavet sådan lignende ting. Og jeg tænkte, og stemningen her, det var noget, som blev inspireret. Nogle andre, hvor jeg tænkte, den er genial, det der. Det gode ved sådan en stemning her, det er, at tingene er tæt på hinanden. På en almindelig guitar vil hånden være over det hele for at kunne lave nogle simple skalaer, men den her tingene er tæt på. Ups, ja, det er svært at blive her. Så det behøver, man behøver ikke at være sådan meget, meget op og ned af gribebrættet, man kan spille sådan på et lille område. Til gengæld kan den ikke en meget, meget stor, den har syv strenge, den her. Den dækker ikke ret meget. Det var sådan lige en oktave der, og sådan op alle strengene måde, ligeledes på den her måde. Så det er noget, som man kan spille sådan små melodier og så videre på, og lidt akkord kan man også spille på den. Og den har jeg som guitar i mit setup, The Slapstick. Jeg har overvejet sådan, om man ikke kunne lave en eller anden kommerciel udgave af den her, og prøve at sælge den, men den slags er jeg ikke god til. Jeg er mere musiker, end jeg er til sådan noget. Men ideen er der. Thank you.
sådan noget funk. Så det kan være, at sådan på et tidspunkt, så begynder jeg at tænke i sådan nogle baner med, hvad kan man gøre ud over alt det her? Kan man egentlig begynde at bygge noget af det her, som andre kan bruge? Det kunne være lidt sjovt sådan at gå ind i, men jeg tror også, det er lidt af et minefelt, det der. Ikke? For ting, der ligesom passer ind i min verden. Ting, som jeg synes bare lige, hvad jeg har brug for, er ikke nødvendigvis noget, som andre siger, ja, det går vi lige og mangler. Jeg tror, de fleste har det meget fint med de traditionelle løsninger. De vil gerne have en guitar, der spiller som en guitar. Så det var noget af instrumentbyg. Og så den sidste guitar her, det er min, det er en baryton guitar. Den stemmer på samme måde, men den har bare en ekstra F-streng på. Og det er opstået, fordi jeg blev inviteret til at... hvad var det nu? Det var noget med en aftenkursus i guitarbyggeri. Det blev ikke sådan noget, det var ikke tilmeldingen nok, men det var meningen, at jeg skulle holde den her aftenkursus. Det er aftenkursus for folk, der gerne vil bygge deres egen guitar. Og der tænkte jeg, okay, den skal se lidt traditionel ud. Den skal ligne sådan lidt en Fender eller noget almindeligt, og den skal have 6 strenge. Så der var muligheden for, at den her guitar, som er bygget som en helt traditionel guitar, hvis den fik andre strenge på, og en traditionel, så kan den stemme som en helt almindelig guitar. Det gør min ikke, men jeg bruger min til noget andet. Men der stod jeg simpelthen med en guitar, der kunne tage 6 strenge, og tænkte jeg, hvad skal jeg nu gøre ved det? Og så har jeg lige brugt den her. Og den er sådan en guitar, som jeg bruger på indspilninger til noget, der lyder lidt som James Bond-agtig. Eller Twin Peaks, sådan noget, det der meget, meget fræk, sådan en stor guitar. Den kan spille meget, meget dybt, den kan spille næsten lige så dybt som en bassguitar. Og helt op, den kan komme helt op til en almindelig guitar. Så den er virkelig en, den kan mange ting. Så ja, det var min baryton guitar. Den stemmer på en måde, som bass aldrig rigtig har stemt. Det er en hel oktav under en cello. Og det har været et tidspunkt i musikhistorien, hvor kontrabass er blevet stemt sådan her. Men det er kun sådan i Frankrig i 1700-tallet eller sådan noget. Det er sådan en helt sådan en lille niche i historien. Men det er fordi resten af strygefamilien stemmer på den her måde. Bortset fra kontrabassen, som stemmer mere som den moderne bassguitar. Og det er der en grund til. Fordi hvis man stemmer på den her måde, så er tingene frygtelig langt fra hinanden. Det skal virkelig sådan en meget, meget stor vej. Så nu hvor jeg absolut vil stemme tingene på den her måde, så var min tanke, okay, så skal jeg have en kort skala. Den er meget kort end en almindelig bassguitar. Fordi så skal jeg kunne... Det skulle kunne komme rundt, uden at det er alt for anstrengende og sådan noget der. Og så min tanke, det var, nu hvor den her skal stemme som en dyb C, for at regne ud, hvad for nogle strenge jeg skal bruge til den, så tog jeg en almindelig bassguitar med de strenge, som den har, stemt på den måde, jeg gerne vil have, men stemt sådan, at den her længde på den almindelige gav den her tone. Og hvor tyk skulle strengen så være? Og så det jeg gjorde var, at jeg opgraderede eller nedgraderede alle de der strenge der. Og jeg fik fat i de tykkeste strenge, man kan få. Man kan købe på nettet i hvert fald til bassguitar. Den her er noget, der hedder 160. Det er noget, som kun folk, der spiller sådan heavy metal, ellers bruger. På en almindelig guitar, hvad den stemme så lavt, så man kan næsten ikke høre den.
det er nogen, der virkelig vil have meget, meget dybe toner. Endnu dybere, end jeg bruger her. Men det er i hvert fald nogle af de dybeste kabler, man kan foretage. Jeg tror, den her er den, der svarer til den almindelige E-streng på en... Ja, det gør den. Det svarer til den almindelige E-streng på en almindelig basgitar. Den der. Den næste dernede, hvis man har en femstrenget basgitar, så stemmer den H eller B. Det var den der streng. Så jeg har en dyb streng her, som ikke er normalt set nogen steder. Så det var lige min løsning med bas. Lov. Når jeg kan mærke, alt dette er ven med mig, har du det som jeg? Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer, så får du alle hjerter, der banker her og der. Kan du smile til en kronhjort og vinke til et stær, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. En... Hvad siger den? Guldsmed. Som gør livet allerede.